På grund af det her, at vi siger, at jeg har kun beta resonansintegraler mellem atomer, som er bundet med en sigma-binding til hinanden, bliver de der sekulære ligninger og dermed sekulære determinanten meget, meget simpel at skrive op. Fordi de afspejler direkte enkeltbindinger i molekylet. Kan jeg huske, vi har en basisfunktion per atom. Og det vil sige, hver koefficient svarer jeg rent faktisk til en atom. Så hvis vi tager for eksempel butadien, eller lad os tage eten først. Lad os tage eten som eksempel. Jeg har to kulstofatomer, dermed har jeg to basisfunktioner, dermed har jeg to ukendte. Jeg får to sekulære ligninger med to ukendte. Det vil sige, at jeg får en 2 gange 2 sekulære determinant. Og hvis jeg husker fra i tirsdags, fra 2 gange 2 system. I tirsdags, hvis vi tager alt med, så vil jeg få et eller andet alfa for basfunktion A minus orbitalenergien. Så får jeg beta mellem A og B minus orbitalenergien gange overlap mellem A og B. Så har jeg her mellem B og A minus A overlap mellem B og A. Og så har jeg det her alfa B minus orbitalenergien. Det er den helt generelle 2 gange 2, hvis jeg har to basisfunktioner og skal lave to molekylorbitaler ud af dem, så får jeg sådan en sekulær determinant. Og nu kan jeg indføre Hückels tilnærmelser. Det allerførste jeg var, der er ikke noget overlap. Den går væk, den går væk. Det næste var, at det her, alle Coulomb-integraler for det samme type atom, er ens. For eten, jeg har kun kulstofatomer, det vil sige, jeg behøver ikke skrive A og B, de to er det samme. Så er det alle resonansintegraler er det samme, så jeg behøver ikke skrive A, B eller BR, de er bare det samme. Og så skal jeg bare holde øje med, om jeg har en resonansintegral mellem to basisfunktioner, som hører til atomer, som er direkte bundet med hinanden med sigma. Men altså eten er jo kulstofatomer 1 og 2, de er direkte bundet til hinanden. Så der sekulære determinanten i Hückel-modellen, eller Hückel, før eten. For de to pi-orbitaler i eten. Og I kan se, at den har en meget simpel struktur. På diagonalen har jeg bare det Coulomb-integral for den atom minus orbitalenergien. Selvfølgelig, hvis jeg har forskellige typer atomer, kulstof, kvælstof, ilt, så skal jeg lige passe på, at det er kulstof, kvælstof, ilt. Men generelt har jeg på diagonalen bare Coulomb-integral minus orbitalenergien. Og hele resten, alle andre pladser, de svarer til enkelte atomer. Fordi det her er atom 1 med atom 2, det her er atom 2 med atom 1. Og så kan jeg bare kigge, om de er bundet til hinanden. Hvis de er bundet til hinanden direkte med sigma-ben, skriver beta. Hvis de er ikke bundet, skriver 0. Godt sagt, den der Hückel-determinant afspejler topologien af sigma-bindinger. Godt sagt, alt det der fine variationsregningsopsætning, at tage de afledte, få sekulære ligningerne, erstatte integralerne, få symboler ind, som vi gjorde i tirsdags, behøver vi ikke. Det eneste, vi skal kigge på, hver sigma-binding molekyl og skrive det op. Lad os lige prøve det med butadien. Her er butadien, og der er nummereret 1, 2, 3, 4. Hvis jeg er, det er kun kulstofatomer, der med alle Coulomb-integraler er det samme, og det vil sige, at jeg kan med det samme skrive på diagonalen. Ups, hvis der ville være plads, så kunne jeg skrive det. Alfa minus A.
Den kan jeg altid skrive. Godt. Nu skal jeg kigge efter alle de, andre positioner, hvis I er resonansintegraler. Overlap er der ikke, så resten er kun beta eller 0. Godt. Den position her, det er atomorbital nummer 1, eller atomorbital på kulstofatom nummer 1. Resonansintegral med atomorbital på kulstof nummer 2, fordi det er atomorbital nummer 2, og hver kulstof har kun 1, så der er 1 med 2. Er 1 bundet med en sigma-binding til 2? Jo. Er kulstofatom 1 direkte bundet med en sigma-binding til 3? Nej. Til 4? Nej. Er 2 bundet til 1? Ja. Er 2 bundet til 3? Og så videre. Det vil sige, hvis man har et lineært molekyl uden nogen forgreninger, så får man på diagonalen alfa minus a, og på de to subdiagonaler får man beta, og resten er 0. Så er hyggeligdeterminanten skrevet op, og nu skal man bare finde, nu skal jeg regne determinanten ud og finde orbitalenergierne fra det karakteristiske polynom, og så kan man gå tilbage, skrive cirkularligningen op og finde koefficienterne. Lad os gå tilbage til eten som første og kigge på den. Vi skal nok komme til butadien bagefter. Lad os først kigge på eten nu. Det vil sige den her. Eten. Den har vi regnet faktisk mere eller mindre regnet ud. Eller næsten, vi har regnet ud med overlap i tirsdags. Så hvad får vi? Sekular, det skal være lige med 0. Sekulardeterminanten skal være lige med 0. Det vil sige, at vi får alfa minus e i anden minus beta kvadrat. I anden skal være lige med 0. Hvis vi løser den karakteristisk polynom, så får vi to orbitalenergier. Det er jo kvadratisk ligning, så vi får to løsninger. Og de to løsninger er så simpelt, som de nu kunne være. Det er enten alfa plus beta, eller alfa minus beta. Godt. Nu skal man, en lille information skal man også have. Hvad er fortegnet beta? Og den er, så når jeg skriver det her, beta er negativ, og det er jo helt generelt for alle kulstofatomer, så beta er altid negativ, og det betyder, at vi får med E1, som er alfa plus beta, den har den lavere energi. Ja. Det gælder, altså det gælder ligesom, at hvis der er kvælstof eller ilt eller kulstof med kvælstof, og så de er alle negative, ja. Men man regner aldrig de der integraler ud, eller hvad? Rigtigt, du regner meget aldrig ud. Men du skal vide, hvad foretegn er, altså, ellers ved du jo ikke, hvilken er den lave. Hvordan kan man sådan intuitivt forstå, at det skal være negativt? Ja, det er et godt spørgsmål. Det kan du, fordi i hyggelmodellen gør man sig ikke umage til at regne ud. Men i princippet kunne jeg godt regne ud. Jeg kunne jo godt skrive den der, jeg kunne godt skrive den Hamilton-operat op. Og så kunne jeg tage en 2 p-orbitaler og regne værdien ud. Og vi har i princippet gjort det i mandags for hydrogenmolekylion med to s-funktioner. Der havde vi jo resonansintegral. Så man kan godt regne mod og kan se, hvad foretegnet er. Og om det nu er S-orbitaler eller P-orbitaler, det gør så set ikke en forskel for foretegnet mere. Den, altså værdien er selvfølgelig klart, at S-orbitaler har, jeg har en større overlap, så der vil være en større værdi af den, end man for eksempel får for P-orbitaler, hvis de vekselvirker sidelands. Men foretegnet kan vi nemt finde ud af.
Godt. Så vi får to løsninger. Klar, vi har to atomvitaler, så får vi to molekylorbitaler. Og jeg vil rent faktisk hellere skrive den op der, og skrive den med den lave energi hernede. Fordi det, hvad jeg selvfølgelig vil gøre, vil lave et molekylorbital diagram. Ligesom før, men kun nu før de der pi-orbitaler. Så hvad starter jeg med? Jeg starter med en kulstof, 2pz. Det er de to atomorbitaler, som er kombineret. De har et eller andet energi her. Og nu laver jeg jo i princippet der, hvis man sætter de to orbitalenergierne ind i de tilsvarende sekulære ligninger og vil regne dem ud, så finder man ud, at man får, der er jo symmetri, så vi får bare den positive og den negative lineære kombination. Det der er, altså den sekulære determinant, det er jo ikke anderledes end den sekulære determinant, som jeg har haft for hydrogenmolekylion. Den er fuldstændig identisk, altså den er fuldstændig identisk, bortset fra, der havde vi overlappen med. Den har vi smidt ud her. Men altså løsninger, form af linearkombinatoren, den er fuldstændig identisk, om det nu er 2s eller 2p-orbitaler. For den ansats her, derop. Og resten af linearalgebra, er det jo ligegyldigt, hvad for en funktion det er. Hvad for en funktion det er, indgår jeg kun i integral, om det nu er s- eller p-funktioner. Men alt den variationsregning, den kan jeg jo ikke se, hvad for funktioner har stoppet derind. Det vil sige, at den sekulære ligninger og sekulære determinant har præcis den samme form. Så vi får en pluslinear kombination af de to, som har et lavere energi, den er den her. Og vi har et minuslinear kombination af de to, som har en højere energi. Lad os se, den ligger derop. Det vil sige, at vi har lineært kombineret de to her i pluskombinationen og her i minuskombinationen. Og den diagram nu, den er symmetrisk. Der er altså symmetrisk opsplitning. Og hvorfor er der her en symmetrisk opsplitning, selvom vi havde det for de to atomiske molekyler? I tirsdags havde vi altid en usymmetrisk opsplitning, hvor den antibindende var mere antibindende end den bindende. Ja? Det var på grund af overlappen, at du kunne nummere den med overlappen. Rigtigt. Fordi der havde vi den nummeringsfaktor, der var for den bindende var der plus overlap, og for den antibindende var det minus overlap, og derfor blev det antisymmetrisk. Altså blev det ikke symmetrisk. Men her har jeg set overlap er lige med 0. Så nu er den opsplitning symmetrisk. Godt. Pi-elektroner og pi-orbitaler er typisk de højst liggende i et organisk molekyl. For sigma-elektroner, der er større overlap, de har lavere energi. Her er der mindre overlap mellem p-orbitaler og sidelands, så der er en højere energi. Så det der, hvor mange elektroner har vi i det system her? Altså pi-elektroner. Ja, altså hver kulstof bidrager med en p-funktion. De bidrager også, hvis det er neutralt etan, de bidrager også hver med en elektron. Så jeg har to elektroner, de sætter jeg i det laveste orbital. Så den er dobbelt besat, og det er hvad det er. Og den orbital, det ved jeg sikkert, den kalder man også homo, eller the highest occupied molecular orbital. Og den deroppe kalder vi så LUMO, the lowest unoccupied molecular orbital. Og sammen kalder man også HOMO og LUMO, dem kalder man nogle gange også frontier orbitals, eller grænseorbitaler. Hvordan ser den ud? Hvordan vil den se ud, tror jeg? Hvad har vi kombineret? Hvilke? PZ-orbitaler. To PZ-orbitaler. Lad os bare tegne. Ja, en gang til. En PZ-orbital.
en anden p-z-orbital. Nu skal vi bare have fortegn. Eller fasen rigtigt. Ja, altså de har. Så jeg laver det med farver. De har samme fortegn på x. Det er jo den bindende orbital. Eller det skal være den bindende orbital. Ellers er der ikke nogen grund, hvorfor den har en lavere energi. Så den ser ikke anderledes ud, end den ene af de pi-orbitaler i iltmolekylet. Og den der op så tilsvarende, den vil jeg også se fuldstændig tilsvarende ud. For eksempel sådan. Det er den antibinde, hvor jeg her har en knudeplan, og derfor har den højere energi.